at købe dig i Køge. Nej, du vil bare sige, at du synes, det er kedeligt, så kan du godt få et af på op og lidt. Hvad? Den der fik rundt om. Det er bare dernede, ja. Det er kun sat fast. Nu må jeg jo bare ned. Det kommer der altså ikke lige nu. Det er lige så stort for det her. Der skal lige stå inde i skuden og sætte sig lidt. Vi ses dernede, skat. Ja, Nikolaj. Når hun kan. Det kan blive altså. Så hun er nok lidt mere modig end vi er. Men hvis man bare er halvt så modig, så tror jeg stadig ikke, Jeg tør godt. du tør godt? Jeg bare... Det er jo et... Ja, Man skal jo... det er den eneste, der ikke bliver filmet. Nej, han skal jo udfordre Jeg tror, det var med vilje, hun gerne ville have den første. sine tanker om, at man ikke tør. Jeg er jo faktisk en ven til at give den til. Du kunne godt have den siddende her, mens Det jeg kunne du kører. faktisk også, men du behøver ikke have den næste, fordi vi kan bare gennem den dernede. Ja, det kunne man godt. Jeg sidder og snakker.